Det bedste ved de her bolde er, at de holder humøret oppe. Og efterhånden, som man arbejder med dem, udvikler de deres egen personlighed. Nøjagtigt som et ethjulede cykler. Hvis en af boldene mangler lysten, eller måske er lidt uoplagt, falder det hele til jorden. Så kan jeg ikke gøre andet end at tage en pause og lade den hvile lidt. Men lige nu virker de sgu meget friske og veloplagte. I virkeligheden er det hænderne, der er redskabet. Alt andet er bare illusioner. Kender du det paradoks, der ligger i udsagnet? Jeg lyver altid. Det kan jo ikke være sandt, for så lyver jeg ikke. Og det kan heller ikke være løgn, for så er det jo sandt. Her til morgen kyssede jeg min kæreste en ekstra gang og hviskede: Jeg elsker dig. Jeg fik et smil og et kærtegn som svar. Kærligheden til et andet menneske er det smukkeste i verden. At elske. Være elsket. Jeg har noget, jeg gerne vil læse for dig. Fra billeder af Bergman. Folk tror, de elsker os, når de ser os i lyset af det, vi præsterer, af det, vi forestiller. Men optræder vi uden maske, eller endnu værre, anmoder vi om penge, forvandles vi til noget, der er mindre end ingenting. Jeg plejer at sige, at vi er 100%, når vi står på scenen. Når vi siden træder ned fra scenen, reduceres vi til mindre end 35%. Vi bilder os selv, og navnlig hinanden ind, at vi stadig er 100%. Det er vores fundamentale fejltagelse. Vi bliver offer for vores egen illusion. Hold kæft, for det dog nemt at narre sig selv. Begge mine forældre var cirkusartister. Og de første mange år af mit liv turnerede vi rundt i det meste af Europa. Paris, Amsterdam, Krakow, Athen, Milano, Stockholm. En aften, da folkene var ved at pakke det store telt ned, skete det uundgåelige. Det havde regnet i flere dage. Far gjorde altid folkene opmærksom på risikoen ved at arbejde i den slags vejr. Men det skulle jo gøres. Og ingen gad lytte til hans råd. Han plejede ellers altid at sige: Pas nu på, folkens. Pas nu på. Teltpløkkene kunne rive sig løs. Og hvis uheldet var ude, kunne en teltpløk på afvej let være meget farlig. Far havde netop fodret hestene og var på vej over mod hovedvognen. Og et par af folkene stod og baksede med en udgørlig, overspændt bardun. Men da de så ham, råbte de til og spurgte, om han ikke kom og gav en hånd med. Jeg selv var på vej over mod beboelsesvognen, da min verden pludselig stod stille. En teltpløk rev sig løs og fløj gennem luften som et projektil. En af folkene råbte: Pas på! Det var som om far vidste, hvad det var, der ville ske. Han vendte sig om, så på mig i et langt sekund,
og smilede træt. Teltpløkken borede sig ind igennem hans venstre øje. Han faldt ned på knæene og stod et øjeblik inden. Resten af hans krop landede tungt i det våde græs. Mor sørgede på dage, så var alt ved det gamle. Ikke fordi hun var specielt kynisk, men livet skulle jo leves videre. En måneds tid efter fars død, blev mor sammen med en ny mand. Han blev aldrig min far. Fornemmer jeg en klump i halsen. Det er løgn det hele. Once upon a time, before I took up smiling, I hated the moonlight. Shadows of the night that poets find beguiling seemed flat as the noonlight. Once I awoke at 7, hating the morning light. Now I awake in heaven, and all the world's all right. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Just what I was there for. You heard me saying a prayer for someone I really could care for. And then there suddenly appeared before me the only one my arms will ever hold. I heard somebody whisper, please adore me. And when I looked, the moon had turned to gold. Blue moon, now I'm no longer alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, now I'm no longer alone, without a dream in my heart.